også en sne indlandsis. Så prøver ned i det her varme, kogende vand her. Du kan godt komme tættere på, faktisk, hvis I kommer tættere på, så er det nemmere at se. Hvis vi først tager det her, prøver I, der er lige lidt hvidt på det her, men det, man kan også se lidt luftboble, det kan man ikke i den her. Prøver ned i det varme vand, den her. Så ser vi, hvad der sker. Ikke sådan helt vildt. Det giver lidt lyde. Det smelter lidt, så prøver vi at tage den her. Det er simpelthen bare luftboblen, som så forsyder lykkes. Forsyder lykkes. Vi har hørt, at du boblede ud af vand. Det er nemlig noget af det samme, ja. Det var det for kortet i isbordet. Jeg vil lige sige en ting til, der er ret skægt, når man ser på. Prøv at se, det isbord, vi har i derhen, det har en meget, meget glat slik overflade. Så kan I se det der lige herhen, der er så meget ro, det der vender ud af her, meget ro overflade. Og jeg ved ikke, om I har set, hvordan en gletsjer er bredt ud til op fra. Der kan jeg se, at der er meget trækket og ro. Det er simpelthen fint, det ser ud, som der ser ud lige når den bliver brækket fra gletsjer. Lige der ro, vi ser herud til. Og den sider så bevæger sig direkte herud. Omvendt, så det hvor det sådan her glat som en helt skibakke. Det er så fint, at tiden simpelthen er vendt ned i vandet. Fordi de bliver vendt rundt, når de bevæger sig ud gennem isfjorden. Og det er derfor, man får de forskellige former. Det er bedst at tage ud siden. Er det godt? Jeg spiser den hele tiden. Godt. Jeg vil stå og vise.